Kapitel 8. Bogen sagde, enhver feber, enhver husstand meldes inden morgen. Han havde selv skrevet bogen, så 7:00 meldte han det, og bogen virkede nøjagtigt efter hensigten. I 2 døgn fik han lov at tro på, at det var rigtigt. Lena kom ud fra klinikken før 8, maske på ved døren, handsker ved sengekanten, blid som et ritual over for Freja, der fandt hele proceduren interessant og podningen en fornærmelse. Temperatur ført til protokols 39,2. Husstandsanvisning. Bliv hjemme, før lokken, væske, tålmodighed. Børn kører varmt, sagde Lena på trappestenen, gennem masken, venligt og korrekt. Halvdelen af det, de laver, er at brænde. Ring til mig ved over 40 grader eller ved noget nyt. Podepinden tog til København med kureren og kom tilbage næste eftermiddag, og ordet kom ned gennem ledningen til deres køkken. Ordet verden var genopbygget på. Negativ. Tom lagde røret og blev stående et øjeblik med hånden på det, og mærkede ordet gå gennem huset som strøm gennem en ledning, tændende alt, hvad det rørte. Negativ. Han sagde det til Freja, der holdt hof på sofaen i en rede af tæpper, kinder som ovenlåger, og hun sagde, jeg sagde jo til Lena, det bare er en forkølelse, med den trætte tålmodighed, fejldiagnostiseret over alt kender. Han sagde det over hækken til Bodil, der var dukket op med suppe ved lågen, sådan som suppe dukkede op i slagslående ved første melding om feber, forud for spørgsmål, og Bodil sagde, ja, selvfølgelig er den det, og selvfølgeligheden gik ned ad gaden inden aften, byens immunforsvar i gang med sit andet arbejde, det ingen logbog førte. I fællesskab, stille, at beslutte, at alt var i orden. Vik sagde ingenting overhovedet. Han bemærkede det, en larmende stilhed. Hun havde taget telefonopkaldet stående ved køkkenbordet, og hun havde lyttet til negativ med ryggen til ham, og hendes skuldre var ikke kommet ned. Hele den anden aften bevægede hun sig gennem et feberhus oplyste ritualer. De kølige klude, de skiftede laner, termometerets rengøring, fejlfrit, afdelingen bragt med hjem, og hendes skuldre kom ikke ned en eneste gang. 2 gange fandt han hende stående i Frejas døråbning i mørket, længe efter Freja sov, på vagt, på en post, han ikke vidste, hvorfor fandtes. Han slog tankerne væk en nat til. Det skulle han senere fakturere sig selv for, skønt hver eneste udgave af regningen endte ens. Det ville ikke have ændret noget. Det ville bare have betydet 1 menneske mere, der lå vågen. Den 3. nat, lidt over 1, gik han op med vand. Feberen var klatret ved mørkets frembrud, som om den havde lært, at den ejede nætterne nu, og fandt Freja sovende og gennemblødt, håret i strimer. Lanerne stod til skift igen. Han gjorde det uden at vække hende. En færdighed fuldendt gennem 5 år af nøjagtigt denne manøvre. De slappe arme lirkede ud af den fugtige pyjamaskjorte, den lille ovenvarme vægt af hende mod hans underarm. Lyset fra repoen faldt hen over hendes skulder, og Tom holdt op med at bevæge sig. Først, i et helt barmhjertigt sekund, prøvede hans øje at gøre det til noget skabt af lyset. Et skær. Sådan som hud skinner, når feberen har lakeret den. Men skær flytter sig, når man selv flytter sig, og han flyttede sig, og det blev hen over toppen af skulderbladet. Et drøs af små mærker på størrelse med bygkorn. Ikke røde, ikke te og skygge. Sølv. Gråsølvende, svagt metalliske i lyset fra repoen, som havde noget rørt hende der med en kold mønt, 5 gange, 6. Han talte. Den tællende del af ham havde allerede taget over, var allerede i gang med at føre lok, mens resten af ham stod på en repo 8 år dybt inde i den ene rene by, og forstod, at verden, hans verden, var gået under for anden gang. Alle i hans generation kendte farven. Den havde været på plakaterne, på skærmene, på forsiderne, hele den vinter. Mærket, skæret, en gang set, aldrig glemt. Og han havde selv haft den med i hver eneste undervisningsbriefing, han nogensinde havde givet til portvagterne. Han havde selv valgt fotografierne, havde stået i gymnastiksalen og peget på den farve på et lærred, mens byen lærte den udenad. Han fik den tørre skjorte på hende. Hans hænder gjorde det.
Han var ikke i sine hænder. Hun vendte sig ind i puden, mumlede et fragment af en eller anden diskussion, hun var ved at vinde i en drøm, og sov videre med 6 små sølvkorn på skulderbladet i mørket. Og Tom stod over sin datter i det hus, han havde gjort sikkert, inde i den by, han havde gjort sikker, og hørte meget tydeligt i stilheden, hvor hans hjerteslag skulle have været, den sætning, hans indre retssal havde ventet i 8 år på at kunne fremsætte. Nu. Så gik han ind og vækkede Vik, og det var det andet, det hans krop registrerede, før hans hoved nåede det. Hun vågnede, som hun havde vågnet 3 nætter i træk, øjeblikkeligt, lodret. En kvinde, der havde sovet, som hegnsvagter sover, med den ene hånd allerede på vej mod en lampe, hun havde stillet inden for rækkevidde. Hun så på hans ansigt, stillede ikke et eneste spørgsmål og gik forbi ham ud på repoen. De stod i køkkenet 2:00 om natten, med huset stille over sig, og Vik fortalte ham det hele i rækkefølge, i den flade administrative stemme, hun brugte til overleveringer, for det var den eneste stemme, hun havde, der kunne bære det. Manden fra Ganløse og hans tidevandsudslæt. Negativen, der betød endnu ikke. Vinduet, 7 timer, måske langt mere med det her. Testen unøjagtig, når det galt. Røret kørt gennem deres egen port, spændt fast som et barn. Vinters 9 tilfælde siden marts, i en linje op gennem landet. Alle først negative, alle nu i udbrud. Jeg blev sendt, fordi jeres by ligger på ruten. For 11 dage siden, sagde Tom. Bare regnestykket. Det var alt, hvad han turde betro sin stemme. 11 dage. Hun stod meget rank ved køkkenbordet, hænderne fladt på det, og tvang sig selv til at sige resten uden den administrative stemme, hvilket kostede, hvad det synligt kostede. Jeg sagde til mig selv, at det ikke kunne være det. En fornemmelse og et fotografi. Man evakuerer ikke en by for en fornemmelse. Jeg har set panik slå flere ihjel end... Hun standsede. Nej, jeg gør det ordentligt. Jeg sagde det ikke, fordi jeg kender dig. Fordi du ville have set anderledes på byen, på mig, og ikke mindst på Freja i de 11 dage. Og hun ville have set det. Og hvis det var ingenting, så ville jeg have, at I alle havde haft de dage. Gadekærne, tanden. Hendes stemme holdt. Hendes hænder fladt på bordet gjorde ikke. Jeg besluttede det på dine vegne. Jeg fortryder det nu. Jeg havde aldrig ladet mig selv tro, at vores familie ville blive ramt. Udenfor, vind i lindetræerne. Køleskabet brød stilheden med sin brummen og gav op igen. Hvem ved ellers, at farven er i det her hus, sagde Tom. Ingen, dig, mig. Så bliver det sådan. Han hørte sin egen stemme ankomme et nyt sted. Lav og vandret og allerede afstivet. En bærende stemme. 48 timer. Feber løber. Mærker kan være. Han tvang sig selv til at gøre sætningen færdig. Andre ting. Vi holder hende hjemme. Du behandler hende. Ingen er i fare. Hun har ikke set nogen i 3 dage, og ingen kommer ind. Hvis det stadig er der fredag. Tom. Fredag, så ringer jeg selv. Jeg skal selv stå i gymnastiksalen og sige det til alle 400 af dem, men ikke på 3. febernat. Ikke før vi er sikre. Jeg afleverer hende ikke til. Og der var den, ude af sin skuffe omsider, den største frygt. De tager dem, Vik. Om bag glas. Det er protokollen efter klinikken, og jeg ved, det er protokollen, for jeg har selv sværget på den. Distriktsisolation, Hillerød, ingen husstandskontakt, og hun er 5, og hun ville ligge bag glas i en bygning, hvor ingen... Hans stemme knækkede ikke. Den gjorde noget værre. Den holdt sig fuldkommen vandret og løb simpelthen tør, som en mand, der gik ud over kanten og forsvandt i dybet. Vik kom rundt om køkkenbordet og stillede sig foran ham, tæt, og tog hans ansigt i begge hænder, hvilket han ikke kunne huske, at hun havde gjort før. Hør på mig, sagde hun. Jeg sad på det i alle de dage, fordi jeg elskede dig, og det var forkert. Du skal ikke sidde på 2 til, fordi du elsker hende. Der er 30 børn inden for vores hegn. Hun lod ordene stå i køkkenet mellem dem. 1 slag. 2. Martha kom om bag glas, fordi verden opdagede det for sent til at kunne gøre andet. Det er det, for sent køber. Du vil have en verden, hvor Freja ikke bliver taget fra os. Den verden kan kun være der, hvis byen får det at vide i nat, mens det er 1 hus, 1 barn, mens Vinter står 200 meter op ad den bakke med en fryser fuld af alt vores blod og et forspring,
intet udbrud i historien nogensinde har haft. Tidligt er den eneste nåde, der giver os nogen valg selv. Det har du selv lært dem. Hendes tommelfinger bevægede sig en gang mod hans kæbe. Du skrev bogen, min egen. Den var aldrig til andre folks børn. Uret over døren gjorde sit lille arbejde. Over dem, svagt gennem loftet, lyden af Freja, der vendte sig i sine laner. Den almindelige knagen fra den almindelige seng, den dyreste lyd i verden. Tom lukkede øjnene. Og det, der kom til syne bag dem, var kontrolstedet på grusvejen. De forpinte dage. Sætningen, han havde sagt til en menneskemængde, der samlede sig på ny hver morgen, fordi korridoren betød noget, og mængden ikke gjorde. Der havde været en kvinde i den mængde, med en pige på hoften og et tørklæde i teglstøvets farve, og det hun ville var igennem. Distriktet bag kvinden var ved at gå under. Røgen over det stod højere hver morgen, og beskydningen gik nærmere hver nat, og alle ved pigtrådene kunne høre den komme, og den sikre side af det hele lå gennem kontrolstedet, ned ad den korridor, Tom og hans patrulje holdt åben for den trafik, krigen havde erklæret nødvendig. Hun kom til trådene den anden dag og bad. Hun kom den 4. dag og bad. Hun kom den 6. Hun holdt sine papirer op, som var de forkerte papirer, og hun pegede tilbage på røgen, som ikke var et godkendt dokument. Og hver gang var det Tom, hun kom til. Hun havde udpeget ham i geledet, sådan som mennesker i en mængde udpeger et ansigt, det de har besluttet sig for, kan forstå. Og hver gang holdt Tom sin ordre og sagde sætningen og sendte de to tilbage ind i det, de bad om at blive reddet fra. Den 9. dag kom en mand ud af mængden med noget lille, indsvøbt, og bar det langsomt op langs hele geledet, så ingen soldat skulle skånes for at se det. Og han græd, som en mand græder, når der ikke er mere tilbage at leve for, og han anklagede dem. Hvert eneste ord på et sprog, ingen af dem talte, og alle forstod. Det indsvøbte var pigen. Svøbet var tørklædet. Teglstøv. Og Tom, stående på sin post, nøjagtigt som ordren lød, forstod det andet, før han kunne nå at nægte at forstå det. Kvinden, der altid var kommet i det tørklæde, havde ikke længere brug for det. Han blev vist 1 død og fortalt 2. Pigen havde været 5 eller deromkring. Den ældste post i regnskabet. Regnestykket, der skød mennesker længere nede ad vejen, ude af syne. Han havde afvist det regnestykke 1 gang på en åben kanal med holdet lyttende, og det havde kostet ham 2 mand. Men brolagt vejen til dette hus, dette køkken og alt det liv, han holdt kært. Godt, sagde han. De ventede ikke på kur-timen. Ved første lys gik Tom selv op ad bakken. Byen var ikke vågen endnu. Gaden tom. Duk på de parkerede biler. Solen netop i færd med at finde kirkens røde mursten og sætte dem stille i brand. Og han gik de 200 meter, han havde gået 10.000 gange, forbi den lukkede butik, forbi ærestavlen fra den opløste håndboldrække, synlig gennem gymnastiksalens endevindue, op til skolen, hvor et lokale allerede var oplyst. Selvfølgelig var det allerede oplyst. Manden holdt laboratorietimer, fyrtårnstimer, fryseren med hele byen i summede for sig selv bag den dør hele natten som et bistade. Tom bankede 2 gange, knor, hårdt, lyden bar ned gennem den tomme gang, og gjorde så det, han var kommet for at gøre, på den måde, han på vejen op havde besluttet, det måtte gøres. Han trådte tilbage fra dørtrinet, tilbage over forpladsen, 5 meter, 6,
Ud i den åbne morgen, hvor luften bevægede sig, og ingen døråbning kanaliserede hans ånde mod en anden mand, og tog masken fra entréskabet på, den han havde båret op af bakken i næven, og stod og ventede. Han var et kontaktpunkt nu. Han havde holdt hende halvdelen af natten. Hvad end der var i hans hus, var muligvis i hans frakke, hans hals, hans hænder, og manden bag den dør var byens ene forspring. Mumlen skar af midtstrøms. Låsen gik over. Vinter åbnede døren i gårsdagens skjorte med en pipette stadig i den ene hånd og stansede halvt ude ved synet af ham. En stor mand stående tilbagetrukket fra indgangen i det grå lys, maskeret, hænderne langs siden, holdende en afstand med præcisionen som den soldat han engang var. Og Tom så ham læse det. Ikke ansigtet. Ansigtet kom bagefter, men de 5 meter. Så den høje grå mand tage afstanden mellem dem ind, som han havde taget Bodils logbog ind, med et blik og forstå alt, hvad den var bygget til at sige. Pipetten gik ned på bænken bag ham, i blinde, sat til side af en hånd, der allerede havde gjort sætningen færdig. Han trådte ikke ud. Han gav Tom afstanden tilbage, præcist, en høflighed mellem fagfolk, og noget kom ind i hans øjne hen over de 5 meter morgenluft, som Tom først meget senere rigtigt skulle forstå. Det var sorg. Sorg fra en, der selv havde prøvet det før. Det er i mit hus, sagde Tom gennem masken hen over afstanden. Det er på min datter.